Angst er jo i virkeligheden en overlevelsesmekanisme, som der er til for at beskytte os. Sådan en fight and flight. Nu får du angst, fordi der er en farlig situation, og derfor skal du flygte for at kunne overleve. Så angst beskytter os jo. Men det er jo bare lidt fjollet, når det er, at vi får angst i situationer, som der ikke er farlige.